okkara maður Mads Jakobsen hefur tíverri en trúbuleika að dríja sig í dag. Trúbuleikin at hann og gentan hjá sér hafa fengið en son, men teipa ekki ikki einast hvussu litli drongurinn skal eita. Tuisil tekur Mads Jakobsen sætin av egnar hendur og hann ringir til presten Hans Eiler Hammer fyrir að vita hann kan hjálpa sér. Goddag, det er Mads Jakobsen. Ja. Se, jeg har noget af et problem. Ja vel. Og jeg kan lige høre, om der var noget, du kunne hjælpe mig med. Okay. Se, altså jeg er dansk, det kan du godt høre, jo, ikke? Jo, det hører jeg godt. Ja, ja. Men jeg har en færøsk kæreste. Okay, ja. Og vi elsker hinanden og alt det der, det er ikke det. Nej. Men så har vi fået en søn. Okay. Ja, og det er en pragtfuld søn. Ja. Ja, og alene at sige far. Ja. Ja, det må jeg da nok sige. Ja, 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 og jeg er så stolt, du. Ja. Ja, og staklen er blevet en halvt år. Okay. Han skal døbes. Okay. Ja, og nu er det, vi står midt i et problem. Fordi jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal gøre. Fordi, altså, min far hedder Åge. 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 Okay. Åge. Okay, ja, ja. Ja, Åge. Ja. Ja. Og det er helt i orden med det navn, men min kone, som hedder Hildur, okay, vil gerne have, han hedder Archie. Okay, ja. Ja, Archie, eller hvordan man så skal sige det, ikke? Ja, Archie, ja. Men altså, jeg kan ikke lige finde ud af det der med det navn, fordi jeg synes, det klinger utroligt grimt på færøsk. Okay, og det er noget betydeligt smukkere, når han hedder Åge. Ja. I går ligesom Svend Åge, eller Mads Åge. Ja, jeg forstår, ja. Ja, eller Jens Åge. Ja. Men altså, det skal kun blive til Åge. Okay, ja. Fordi det der med Archie. Ja. Og Archie. Archie, ja. Ja, ja. De lyder ligesom i nys, ikke? Archie. Ja, jeg forstår. Ja, men det er også det med at perkerne i Danmark, ikke? Ja. Altså, de er mørke. Ja. De har en stærk peberret, der hedder noget, der ligner. Ja, okay. Med archi. Ja. Ikke? Og det, jeg synes, ja, det er så meget træls. Fordi på et tidspunkt tror jeg nok, vi flytter til Aarhus, og der, hvor vi kan få lejlighed, det er lige omkring Brabrand. Oh, ja. Ja, og jamen, altså, hvorfor skal han hedde noget, der ligner en stærk peberret? Okay, ja. Ja, altså, hvorfor ikke bare Åge? Ja. Se. Hvad siger hun til det? Jamen, det er hun ikke så glad for. Nej. Og det er så træls. Yeah. Se, det jeg tænkte, det var, at jeg tog sønnen med til Klaksvik i morgen, og så kunne du bare lige ordne dåben og alt det der, og så kom han til at hedde Åge. I morgen? Ja, og i morgen formiddag, når min kæreste er på arbejde, ikke? Så tager jeg lige sønnen med i bilen, og så til Klaksvik, og så døber du min lille stakkel. Jamen, det har jeg da ikke lov til. Jamen, hvorfor ikke det? Nej, for jeg har ikke lov til at døbe barn uden at mor samtykke. Jamen, hun ved noget overhovedet? Ja, for det skal underrettes til myndigheden på Færøerne. Og hvis vi skal underrette, så må vi underrette det, som er sket, og hvem som har været vidne, og hvem som er til stede. Og det, så længe moren ikke er der, og moren ikke har givet sig samtykke på, at barnet skal hedde det hedder. Så har vi et problem. Jamen, jamen, hvis jeg så skaffer en falsk underskrift? Ja, men det får du ikke meget med på. Jamen, altså, det er fordi, situationen begynder at blive lidt desperat. Ja, så... det kan jeg forstå. Ja. Det kan jeg godt forstå. Hvad så, hvis vi lige stikker sådan 5.000 kroner under døbfonden? Nej, det får du mig ikke med på. jeg er ikke med på et sådan spil, desværre. Kan jeg så døbe ham selv? Ja, men det bliver ikke godkendt. Jamen altså, hvis jeg nu døber barnet, ikke? Og du lige sender mig en døbsattest. Jamen det kan jeg da ikke gøre, for jeg er ikke kirkeboks førende præst, og han kommer aldrig til at godkende det. Ja, det gør han ikke. Nej, det gør han ikke. Du kan snakke med ham selv. Han hedder Niels Paul Danielsen. Ja. Så kan du høre med ham, hvad han siger til det. Men det der kan ikke jeg gå med på. Det er helt umuligt. Hvad så, hvis vi forhøjner prisen en lille smule? Ja, nej, men jeg lader mig ikke købe for penge på en sådan sag. Det gør jeg faktisk ikke. Jamen altså, det er fordi, at
når du tænker på hendes navn, ikke? Hildur. Det er lige så grimt som de skibsnavne, som hedder Blikur og Lomur. Jeg forstår dig godt. Jeg forstår godt det underliggende. Det er ikke det, der problemet ligger. Det var sammen træls. Men du kan selvfølgelig prøve at snakke med ham, Niels Paul Dannelsen. Det er måske ham, for han er kirkebogsføren her i Klaksvik, og han... Tror du, han er lidt mere medgørelig? Nej, det ved jeg nok. Det tvivler jeg på. Lad et fatler, hvad skal jeg? Det her er Jakobsen fra Udvart Førja.